det er godt skift. 1-4 er meget sjovere. Meget nemmere med at gøre. Meget mere køretid og mindre skruetid. Selvom det ikke ser sådan ud lige nu. Det er bare mere hyggeligt at sidde og skrue i noget, der er småt. Og sidde og hygge sig med det, i stedet for at man har bil ud over hele bordet. Det tager 3 gange så meget plads. Så det er lidt nemmere at have med at gøre. Også men den sidder bare lidt løs. Det er bare for, at den ikke larmer sig, når den lander, som knalder imod. Puffede lidt bagvinden i en af runderne. Jeg var i midt i heatet, men ellers så fik jeg holdt etteren hjem, så det gjorde, at jeg starter på TQ i morgen i begge klasser. Det er meget rart, og det gør, at jeg nu fører mesterskabet, så ingen kan få lige så mange point som mig. Jesper, tillykke med mesterskabet. Det kom i hus uden at køre de sidste finaler. Ja, mange tak. Ja, det er lidt ærgerligt, at vi skal aflyse løbet, men sådan er det jo. Og der er ikke så mange, der har lyst til at køre, og på grund af folk, de betaler selv deres udstyr jo. Så det er jo fornuftigt valg. Og nu kan du så se fremme mod VM? Ja, det kan jeg. Hvordan forbereder du dig til det? Det bliver nok de næste mange dage, inden vi rejser den 27. Der skal vi nok hen og skifte alt plastikken i bilen, nye kuglelejer, tjekke op på, om der er noget, vi mangler, styre på det, spore der showset, om der er nogle option-dele eller andet, vi skal huske at bestille inden VM, så der ikke er noget, vi står og mangler, når vi står dernede. Og du kører begge klasser? Jeg kører begge klasser til VM. Hvad for en klasse tror du, du har de største chancer i? Siden det virker i år, så har jeg været meget bedre i kvalifikationen i 2VD til de større løb, hvor at der jeg kunne præstere meget bedre. Men nede i Belgien Grand Prix, der var jeg rimelig hurtig i begge klasser i kvalden. 2VD der kiksede lidt i finalerne med nogle små fejl, hvor der kostede det hele. Men jeg tror, at jeg nok kan komme til at lave næsten lige gode resultater i begge klasser dernede. Hvem skal man kigge efter, hvis man sidder på internettet og ser VM? Hvem er topkørerne? Altså, Neumann har været meget stor i mange 2-3 VM de sidste gange, hvor han har været hurtig, men han har jo skiftet mærke, og jeg tror ikke, det var det rigtige valg inden det her VM. Det blev til en anden og en tredje plads. Ja. Er du tilfreds med det? Ja, to det kunne godt have blevet til en anden plads, hvis jeg havde kørt finalerne, tror jeg. Men ellers så er jeg godt tilfreds. Hvem tror du, hvis du ikke vinder VM, hvem vinder så? Det ved jeg sgu ikke. Bliver det Yokomo eller Associated? To det kan måske godt. Fire det, der tror jeg, det bliver Kyosho. Hvad så nu her i vinter, hvad gør du så? Ja, så skal vi ud og køre hver sekongen indendørs og træne op til DHI Cup, som er ude i Arena Fyn, hedder det vel i dag, men vi regner også med at tage til nogle EOS-løb. Jeg vil gerne ned og se de hurtige drenge, og selvfølgelig også ude og konkurrere, og lade Markus prøve nogle af de store løb også. Det er ikke sådan noget med, at du stopper og Sønnik tager over? Ikke helt nu, men det er ret nok, altså tanken har det strejfet mig. 39 år, ikke, og nærmere mig 40, men jeg synes jo nok, at i løbet af sæsonen, at det har været tæt på. Ingen sejr i år godt nok, men tæt nok på til, at jeg stadigvæk har farten og lysten. Og
selvfølgelig også erfaringen. Så længe drengene ikke er hurtigere end mig på omgangstiderne, og det er et spørgsmål om træning, og hvis jeg brugte lidt mere tid på det, jamen, så er stabiliteten der også. Så havde jeg vundet mange flere løb i år. Jeg har været af point af skille gange og tabt med et halvt sekund og et helt sekund.